Ej, det er lækkert vejr. Hej hej. Hvad skal du så lave i aften? Jeg ved ikke, hvad Så ved jeg heller ikke, hvad det er. måske ud af træne. Du har været, jeg skulle gøre det. Det er lidt dejligt. Ja. Det er sjovt, det var. Så sjovt, det er virkelig godt. Det er virkelig sjovt, det er. Der står de jo. Renscyklerne. Ej, men bare lækkert i dag i vejret. Ej, vi skal ud og løbe i dag. Ej, ja, det kunne være mega fedt. Det gør vi. Kommer du ikke hjem til mig så? Ja, så skriver jeg bare lige en besked. Ja, gør det. Ja. Så er jeg lige klar. Ja. Så kan vi lige finde ud af det. Det gør vi bare. Jeg spurgte egentlig, om det kunne spise med i aften. Jo, det kunne da være vildt hyggeligt. Men skal vi ud og løbe eller hvad? Man skal jo motionere 60 minutter om dagen. Ja, hvis du er klar. I'm so ready!